Nå, der skulle gerne være 2 nye tændrør af den her. Jeg har lidt problemer med at få Evo-motoren her til at gå ordentligt i tomgang. Så jeg prøver lige mere på tændrør, og så prøver vi at justere lidt karburator bagefter. Så er tændrørene skiftet, og jeg har lige pillet luftfilter af. Og så prøver vi sgu lige. Og noget chokker på der. En lille smule op i tomgang, så tror jeg sgu den er. Det hjalp sgu noget med de nye tændrør. Tak, Ruben.